hedder Camilla Kring, og jeg har skrevet bogen Jeg er B-menneske, kampskrift for et samfund, der understøtter alle døgnrytmer. I landbrugssamfundet var vi stort set alle sammen A-mennesker. I dag er vi stort set alle sammen B-mennesker. Din døgnrytme har stor indflydelse på både dit helbred, din indlæring og din produktivitet. Hvis der er 5 timers forskel på, hvornår at du står op på arbejdsdage og hvornår du står op på fridage, så har du 5 timer social jetlag. Og i den kategori, der finder vi 60% rygere. I Danmark, der starter skolen kl. 8. Stort set alle teenager er B-mennesker. Og en mødetid kl. 8 bevirker, at de får dårligere karakterer og får mindre søvn. Forskning viser, at en senere mødetid både resulterer i, at eleverne får mere søvn, og de får også højere karakterer. På arbejdspladser, der giver det god mening at indføre mødetider til A-mennesker og mødetider til B-mennesker. Altså give der A-mennesker A-arbejdstider og B-mennesker B-arbejdstider. Fordi man skal tænke på, hvornår er det, du har mest energi? Hvornår er det, du piker mentalt? Er du dromedar eller er du kamel? Altså på hvilket tidspunkt af dagen har du mest energi? Det handler om at skabe en fleksibel arbejdskultur med respekt for vores forskellige døgnrytmer. Jeg vil gerne arbejde for, at vi tager et opgør med 8-16-samfundet og dets manglende respekt for B-menneskers døgnrytme. God læselyst.